jo ikke de, der beslutter både ledelsen i banken og bestyrelsen for at ligesom at være zoneansøger. Det har været alt for meget. Solo Carsten, han kan lide at fortælle om tingene. Og i en bank er det noget, der er meget vigtigt, det er banketheden. Og derfor er det et dårligt match.